La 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 la. Ja, hvad vil du, Carl? Når hvis der står 2 æg per portion, og vi skal, og vi er flere mennesker, hvor mange skal vi så bruge? Altså, er det bare os, der skal have det, eller hvad? Carl, tag nu sammen. Det er os to, der skal have vafler, så du skal bruge 7 æg, eller sådan noget. Nå, ja, ja, selvfølgelig. Kommer du ikke over til juleflæt senere? Carl, juleflæt, det er for piger. Du har ret. Det gør jeg ikke. Kan du ikke komme herover, eller sådan noget? Jamen, hvad nu hvis vi fletter med drengefarver som grøn eller gul, eller sådan noget? Carl, gul det er ikke... Hvorfor går du overhovedet op i sådan noget? Jamen, det er fordi min mor, hun har lavet den perfekte guide til julen. Nu når min mor og far er i Spanien. Det er helt vildt smart. Carl, lige meget hvor meget respekt jeg har for Susanne. Hvorfor skal hun så bestemme, hvad en rigtig jul det er? Min mor, hun er helt vildt god til sådan noget. Jeg er bedre, Carl. Men altså... Carl, jeg er bedre. Hej, og velkommen til Nord... Kan vi ikke lige aftale, hvad vi skal sige? Hvad? Kan vi ikke lige aftale, hvad vi skal sige? Fordi jeg bliver så bange, når der er et kamera. Carl, du ødelægger videoen. Følg nu bare mig. Hej, og velkommen til Nord Carls guide til den perfekte jul. Jeg hedder Nord, og vi vil vise jer, hvordan I holder en fucking fed jul. Og jeg hedder Carl. Dagens tema, det er julepynt. Og nu sidder du sikkert og tænker, Carl, julepynt, er det ikke helt vildt tøset? Jo. Nej, det er det ikke. Fordi man kan sagtens gøre julepynt helt vildt mandigt og sådan noget seje ting, der får en til at tænke på svedet og motorcykler og sådan noget. Og det vil vi vise jer i dag. Hvad så nu? Ja, nu klipper vi så over til noget andet. Klipper! Juleklipper! Det var ikke sjovt, Carl. Nej, okay, undskyld. Ja, så sidder vi klar med en hel masse udstyr, og dagens tema, det er militærbombekrig. Så det første, vi skal lave, det er en kanonkugle, og det I gør, det er, at I tager en hel masse papir, og så folder I det sammen til en kugle. Ja, det er faktisk sådan, det er også sådan her, man gør i virkeligheden. Bare så er det jo ikke med julepapir, så er det med kanonpapir. Seriøst? Ja, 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 ja. Og så skal I have noget tape. Der. Og så skal I bare tape rundt om alt det, I kan. Så den bliver mega hård. Og så har I lavet en kanonkugle. Carl, tænk hurtigt. Og nu skal vi i gang med lynrunden, hvor både Carl og jeg, vi skal lave noget, der har med dagens tema at gøre. Militærbombekrig, lige præcis. Og gå! Carl, vidste du godt, at den første saks, den blev opfundet i 1764? Rigtigt. Jeg ved jo, hvem der har lavet den. Nej. Herr Saks. Så er de 5 minutter gået. Carl, stop med at klippe. Carl, stop. Læg saksen fra dig. Carl, læg. Det godt. Ja, jeg kan lige så godt starte. Jeg har lavet en bazooka. 50 mm, den kan skyde 100.000 km. Tænk hurtigt, Carl! Hvad i himlens navn er det? En militærbombes sikkerhedskrigshjelm. Er det det, du har brugt de sidste 5 minutter på? Jeg har også lavet knæbeskytter. Ja, det er der sørger med noget, Carl. Tak skal du have. Ja, men vi er i hvert fald enige om, at jeg har vundet med min bazooka. Ja, den er godt nok også flot. Ja, det er den. Men hvis man ikke synes, at det er sejt nok, så kan man jo lige varme op til nytår med en lille bordbombe. Det var så første episode af Nord og Carls guide til den perfekte jul.
Og jeg synes, det har været rigtig fedt i dag. Vi har lavet nogle seje ting, som får en til at tænke på sved og motorcykler. Og Carl, jeg synes også, du har været så dygtig, at du fortjener en belønning. Så. Du får en pebernød. Tak skal du have. Selv tak. Har du selv bagt dem? Ja, ja. Nå, Carl, jeg vil ikke tage væk, men... Yes. Det vi skal nu, det er, at siden det er den første advent, når I ser det her, så skal vi tænde vores adventslys igen. Og vi stikker ild til den. Det er et lille hint til næste episode. Ja, så er det vist ikke mere at sige end tak, fordi I så med. Og så kan I jo, så skal I huske at like og dele den og subscribe og sådan noget. Og sende den ind til DR's talenthold. Ja, og så husk at se med igen i næste episode. Det her, det var Nord og Karls guide til den perfekte jul. Jeg hedder Nord. Ses, tabere. Og jeg hedder Karl. Må jeg godt spise nu?